Hej, vi kommer fra marketingsafdelingen i Synoptik, og vi vil gerne præsentere vores nye banebrydende produkt ved navn SwitchGlass. SwitchGlass har været under udvikling i 10 år, og vi er nu endelig klar til at introducere et nyt højteknologisk produkt, som aldrig er set før. Konceptet bygger på en simpel løsning til et moderne individ, og produktet indebærer en kombineret brille og solbrille. Vi vil nu bringe jer ind i SwitchGlass' univers. Hej så, jeg skal forklare lidt om Synoptik og SwitchGlass' produktparametre. Vores nye produkt, SwitchGlass, egner sig eminent til det internationale marked. Vi har fra starten af bestræbet os på at skabe et internationalt brand, heraf navnet SwitchGlass. Vi har skabt et produkt, som kan differentieres, således at kunderne kan få opfyldt deres individuelle behov. Det er både i forhold til farve, størrelse på stel og tone i brilleglas. Emballagen standardiseres ligeledes på engelsk, med henblik på at opnå stordriftsfordele, da dette vil spare en række omkostninger. Vejledningen, der følger til produktet, vil ligeledes standardiseres, men på flere forskellige sprog. Årsagen til dette er ligeledes, at vi kan opnå stordriftsfordele og spare en række omkostninger. Produktets brand, som vi vil anvende, fungerer rigtig godt på det internationale marked, på grund af de forudsætninger, som SwitchGlass er skabt under. Det er desuden vigtigt, at produktet det brandes som et dansk navn, som et dansk produkt, da danske produkter er kendt for at have høj kvalitet, unik design, og specielt unik design, ja. Og det er noget, der også er meget aktuelt i forhold til SwitchGlass, og derfor er det utrolig vigtigt, at vi vælger at benytte os det her i vores branding af produktet. Desuden så skal branding af produktet baseres på funktionelle egenskaber, det unikke design og naturligvis en høj kvalitet. Nu vil jeg fortælle lidt om pris i forbindelse med eksport til Tesco. Vi anbefaler, at Tesco prisfastsætter produktet efter priserne på det danske marked, da de priser repræsenterer produktets kvalitet, design og funktionaliteten. Der er en række forhold, som er væsentlige for den valgte prisstrategi på eksportmarkedet, og det er transportomkostningerne, så er det forsikringen under transporten, og så er det kontraktens betalingsbetingelser. For at skabe den bedst mulige kunderelation til jer, har vi sendt, at omkostningerne forbundet med eksporten skal deles op mellem jer og os Synoptik. Vi gør brug af hurtig skimmeprisstrategi, da der er høje omkostninger forbundet med eksporten, og produktet er i introduktionsfasen. Samtidig med dette, så er der høje omkostninger forbundet med markedsføring af SwitchGlass på det engelske marked. Vi foretrækker at handle i anden anerkendt valuta, herunder euroen. Det skyldes, at det er en stabil valuta, som derved minimerer risikoen både over for jer Tesco, men også over for Synoptik. Og betalingen den skal ske ved betaling mod dokument, da også Synoptik er en lille virksomhed, som ikke har tilstrækkelig med kapital til at tilbyde kredit. Men vi er meget villige til at undersøge, om det er muligt at anmode om lån for vores modervirksomhed Pearl Vision Inc., hvis I ønsker længere kredittid. Hej, jeg vil fortælle om SwitchGlass' promotions parametre. Vi i marketingsafdelingen har udarbejdet en reklamefilm, som vi også har lanceret på det danske marked. Den mener vi også passer godt til det engelske marked. Grundlaget for den beslutning er, at den engelske kultur og den danske kultur minder i store træk om hinanden. Reklame bygger i høj grad på ISP, som er Ironic Selling Product. Denne reklameform er også brugbar på det engelske marked. Der skal dog foretages en række ændringer i reklame i forhold til sprog, som skal oversættes til engelsk. Desuden skal reklamen ikke brandes i Synoptiks navn, men derimod navnet på brillen, altså SwitchGlass.